Det her, det er rebkarusellen. Og det er Kasper, der skal ud og prøve en tur. Han er skide sjov. Det kan jeg godt forstille. Skideskæg! Jeg tror, du skal gå lidt væk, Dennis. Ja, det tror jeg også, jeg skal. Og også stammefyrerne. Er du klar? Haha, plat! Plat, mand! Ja, ja. Stop, det er mig, han løber på. Ja, det kan jeg ikke. Karusellen. Ja, det går. Den tror jeg bedre.